Jeg vil fortælle om eksponentiel udvikling. Jeg har lige klistret nogle papir på mit skab. Jeg er lidt kreativ. Ja. Og funktionsforskriften for eksponentiel udvikling er f af x er lige med b gange a x. Hvor at a er vores fremskrivningsfaktor eller vores grundtal, og b er skæringen med y-aksen. Der findes 3 forskellige eksponentielle udviklinger. Den kan være voksende, og så er a større end 1. Den kan også være aftagende, og så er a større end 1. Nej, større end 0, men mindre end 1. Og så kan den også være konstant, og så er a lige med 1. Der findes 2 formler, vi kan bruge til at finde a med, og til at finde b med. Og så skal vi kende 2 punkter på grafen. Så hvis vi nu kender et punkt på den her funktion, det kalder vi x1, y1, og så kender vi også et punkt heroppe, altså vi kender 2 punkter i alt, og det kalder vi x2, y og y2. Ja. Så tager vi og siger x2 minus x1, eller vi tager x2 minus x1 en rod af y2 divideret med y1, og så kan vi finde a. Og for at finde b, så siger vi y1 divideret med a i x1. Ja. Hvis vi så kigger på noget, der hedder fordoblingskonstant og halveringskonstant, så betyder det, fordoblingkonstanten betyder, at vi får den dobbelte y-værdi, hvor at halveringskonstanten betyder, at vi får y-værdien halveret. Så hvis vi tager udgangspunkt i fordoblingskonstanten, som er det, jeg vil bevise lige om ikke så længe, så er det tal, som x skal vokse med, for at få y-værdien fordobles på den eksponentielle voksende funktion eller udvikling. Det er det, vi kalder fordoblingskonstanten, ja. Og ved at kigge på en eksponentiel udvikling, som jeg har tegnet her, den er voksende, og derfor kan vi finde fordoblingskonstanten. Og det kan vi gøre ved at aflæse på grafen. Så hvis vi nu tager udgangspunkt i punktet 3 på y-aksen, så ved vi, at dobbelt af 3 det er 6. Så hvis vi går ud her, så rammer vi grafen her, og den går vi lige ned og kigger, og den rammer i 1. Og hvis vi så går ud her ved 6, så rammer vi grafen lige her, og når vi så går ned og aflæser her på x-aksen, så bliver den 5. Så kan vi se fra 1 til 5, der er 4, så her der må fordoblingskonstanten være 4. Vi kan også beregne fordoblingskonstanten ud fra, eller for en eksponentiel voksende udvikling, ved at benytte den her formel, som hedder fordoblingskonstanten er lige med log af 2 divideret med log af a. Og det er det, jeg vil bevise nu. Jeg vil gerne bevise formlen for fordoblingstiden, og formlen ser således ud. Fordoblingstiden er lige med log 2 divideret med log a. Og det vil jeg gøre ud fra forskriften for eksponentielle funktioner, der ser sådan her ud. Y er lige med b gange a i x. Og jeg vil finde ud af, hvad x øges med, før vi får den dobbelte y-værdi. Og det er x øges med, kalder vi for t. Så det får vi b
gange a x plus t, fordi at det x øges, man kalder det for t. Og så siger vi 2, fordi vi gerne have den dobbelte y-værdi. Så 2 gange b gange ax. Og det jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg vil fjerne b på begge sider af lighedstegnet. Så jeg dividerer med b, og så går de ud med hinanden. Og tilbage har vi ax plus t er lige med 2 gange ax. Ja, og nu vil jeg gerne fjerne ax på begge sider af lighedstegnet. Men for at jeg kan gøre det, så kan jeg bruge denne logaritmeregneregel, der hedder a er det gange as det er lige med a er det plus is det. Og når vi kan se det samme, som vi har der, så siger vi bare ax det gange at det er lige med 2 gange ax det. Og så dividerer vi med ax det på begge sider af lighedstegnet, og så går de ud med hinanden. Så tilbage har vi at det er lige med 2. Nu vil vi gerne have t ned, og derfor bruger vi endnu en logaritmeregneregel, der ser således ud. Log til ax det er lige med x gange log a. Så det vi gør, det er, at vi bruger denne logaritmeregel og siger log af a gange t er lige med log af 2. Og så til slut har vi kun det at gøre, at vi dividerer med log a på begge sider af lighedstegnet. Og så skulle vi gerne få vores fordoblingstid. Formlen for fordoblingstiden, så fordoblingstiden er lige med. De går ud med hinanden. Log 2 divideret med log til a. Og her har vi fordoblingstiden. Formlen for fordoblingstiden, som er beviset, vi lige har lavet.